Velkommen til Lars Henriksen. Øh, Lars, du er øh, politisk øh, forperson for øh, Copenhagen Pride og har været det et godt stykke tid, ved jeg. Ja, siden 2013, så det er ved at være mange år efterhånden. Ja, og jeg ved også, at du har været meget involveret, ikke bare hjemme i Danmark, men netop også internationalt. Så jeg tænker, at vi måske kunne starte med at... Øh, altså, han, vi har en samtale her om... Øh, og hvor, hvor, hvor LGBTI-rettighederne og hele arbejdet er, både internationalt og i Danmark, og så kan vi starte internationalt. Så måske du kan fortælle os, altså, hvor står LGBTI-bevægelsen internationalt i dag? Jamen, den, den står ikke sådan, kan man sige, specielt stærkt alle steder. Det kan man måske godt få en fornemmelse af, når man sidder i Danmark. Men jeg tror faktisk, den den, den vigtigste kilde til forståelse af, hvor... LGBT plus spørgsmålet står i verden, det er at starte med at forstå, at den relative accept, der er af og respekt for LGBT plus rettigheder i Danmark og i nogle få lande rundt omkring os i vores lille besønderlige nordvestlige hjørne af Europa, det er faktisk undtagelsen fra den regel, der siger, at alle andre steder, af lgbti personer udsat for massiv diskrimination. Der er måske 7-8 lande, der minder om Danmark, ud af de 200 lande, eller deromkring, der er i Danmark. Så vi er undtagelsen, og det er diskriminationen, der er reglen. Og i øjeblikket er der 77 lande, der kriminaliserer homoseksualitet, bare for at tage et eksempel, ud af de 200 lande. Så det står skraldt til mange steder. Og derfor er det jo selvfølgelig også vigtigt, at vi, der har flyttet os på det her spørgsmål, også bruger vores platform til at tale de menneskers sag, som enten ikke har en platform, eller som bliver lukket ned for, når de udtaler sig, eller bliver fængslet, eller slået ihjel, eller andre ting. Så derfor er den internationale solidaritet i Pride-bevægelsen og LGBT plus bevægelsen, den er essentiel for, at vi får løftet rettigheder globalt. Mm. Har du nogle eksempler, for eksempel her fra Europa, på den diskrimination og forfølgelse, som. Ja, som, yeah, altså vi har jo for eksempel set i vores naboland Polen, hvordan omkring en tredjedel af de polske øh, kommuner og regioner har udnævnt sig selv til LGBT-ideologifri zoner. Vi har set øh, Ungarn, som også er et EU-land, som ikke ligger så forfærdeligt langt væk, indføre en. Uh, antipropagandalovgivning, der minder om den Rusland indførte i 2013. Uh, vi har set Tyrkiet rulle LGBT plus rettigheder tilbage. Det har været mest uh, knyttet til forsamlingsfrihed og ytringsfrihed. Man har simpelthen bandlyst LGBT-organisationer om at forsamles eller lave prides for eksempel, men også bare forsamles og vise en film eller holde møder eller andre ting. Uh, og, på den måde er der tendenser rundt omkring, og vi har jo lige i den forgangne weekend overstået en Europride i Beograd i Serbien, øh, hvor regeringen forbød priden at gå i gaderne, altså en helt legitim demonstration for rettigheder blev forbudt af myndighederne, så gik øh, Pride bevægelsen alligevel, øh, og der var massiv moddemonstrationer fra øh, nationalistiske og religiøse højrefløjsgrupper. Så, så det er rigtig mange steder, øh, også tæt på os, at det her er virkeligheden, og så har jeg slet ikke engang begyndt at tale om verden, der ligger uden for Europa. Ja. Øh, altså, hvorfor, hvorfor tror du, de her tendenser øh, øh, altså, ser, ser stigende ud rundt om? Altså, jeg tror, at nogle steder, der handler det om, at man ikke har opnået en, en folkelig forankring øh, og, og dermed en folkelig forståelse. Altså stigmaet og fortigelsen er stadigvæk så om sig gribende, øh, og øh, skammen ved det at have en homoseksuel eller en trans øh, person som familiemedlem eller, øh, eller nabo er stadigvæk stor. Øh, og, øh, og det kan man sige, det bliver jo ikke befordret af, at man så indfører lovgivning, der vi der fortæller, eller eller forhindrer LGBT plus-organisationer i overhovedet at fortælle om vores liv og vores udfordringer og den diskrimination, vi er udsat for. For det er jo det, den her antipropagandalov lov i virkeligheden øh, er designet til at gøre, forhindrer os i at udøve vores demokratiske ret til at oplyse om vores liv. Øh, så man kan altså fastholde et scenarie, hvor vi bliver gjort til farlige, til uønskede, til øh, repræsentanter for værdier, der ikke hører hjemme i Polen, eller Ungarn, eller Serbien, eller Rusland, eller hvor det nu er. Ikke? Øh, og vi har ikke mulighed for at tage til genmæle, fordi det vi er vi blevet forhindret øh, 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 via lovgivning i at gøre. Mm. Altså, den her diskrimination og forfølgelse, som man netop ser i, i en lang række lande, altså, er det noget af det, du kan genkende øh, herhjemme? Uh, nej, det synes jeg ikke. Altså, det er vi gudskelov ikke i Danmark. Men jeg kan genkende nogle tendenser, som jeg synes, at man skal uh, være opmærksom på. Altså, det er jo altid lettest uh, at, at, at rive uh, ukrudtet op med rodet, mens det er småt. Uh, og ikke når det er altså, virkelig slået rod. Ikke? Uh, og, uh, og noget af det, som har været en tendens i de lande, jeg har nævnt her. Det har været at man har dehumaniseret LGBT plus personer, at man er begyndt at tale om os som en øh, LGBT plus ideologi, som man gør i Polen eller taler om LGBT plus dagsordenen som man gør andre steder. Øh, og det vil sige at man tager mennesket ud af det. Lige pludselig så kan man godt være imod en ideologi eller en dagsorden, men stadigvæk holde af sin homoseksuelle bror eller sin transkønnede nabo, eller hvad det er. Fordi det handler jo ikke om dem, det handler om ideologien, man er imod. Øh, og det er en super farlig tendens, når vi begynder at dehumanisere, og det kan, det, den tendens ser jeg faktisk også i Danmark, når for eksempel et parti som Dansk Folkeparti går ud nu med det, de kalder en anti-woke ideologikampagne, så er det udtryk for nøjagtigt den samme dehumanisering af mennesker. For vi er ikke en ideologi, vi er mennesker, vi er individer, øh, som øh, har ret til og behov for rettigheder og beskyttelse nøjagtigt ligesom alle andre borgere. Og det er helt ned på individplanet. Så vil man må aldrig nogensinde tage mennesket ud af ligningen. Nej, så har du, har du, altså, der er det eksempel fra Danmark, altså netop den her anti woke kampagne som, øh, som Dansk Folkeparti har startet. Har du andre eksempler herhjemmefra, hvor man ser den, den, øh, den, den tendens? Øh, altså, jeg, jeg har jo set politikere, som har Øh, hyldet, for eksempel genvalget af Viktor Orbán i Ungarn, eller øh, tilsluttet sig øh, med begejstring nogle af de ting, som Polens regering har, øh, har, har, har foreslået eller gennemført. Øh, og det, synes jeg, er udtryk for noget af det samme, at øh, at man altså simpelthen tager mennesket ud af det. Og jeg kan jo også se i nogle af de... Øh, kommentarer jeg får på sociale medier eller som Copenhagen Pride får på sociale medier at at det er her også et et tema som vi ser gentage sig at, at det handler ikke om mennesker det handler om at, at man pludselig synes man legitimerer sin homobi eller transfobi gennem at tale om at man er imod en ideologi som om vi har en eller anden kan man sige underliggende dagsorden om at nedbryde samfundet på en eller anden måde intet kunne være fjernere fra virkeligheden. Vi har tværtimod et ønske om at styrke samfundet med gennem, at alle mennesker, uanset hvem de er, og hvem de elsker, og hvordan de identificerer, har mulighed for at opfylde deres potentiale og bidrage til samfundet. Og det er jo noget helt andet end at være samfundsnedbrydende. Mm, ja. Hvad er det så I kan i Copenhagen Pride? Altså hvad er det så I kan, altså, hvad er det for nogle aktiviteter, I, I kommer ud over det, vi lige har set nu her, ja. der i august netop har været Copenhagen Pride-paraden, plus en lang række aktiviteter? Hvordan ser du den altså jeres arbejde der i den her øh, sammenhæng? Jamen vi bruger jo vores platform til at øh, støtte Øh, LGBT plus bevægelsen bredt internationalt. Det gør vi ved at deltage i konferencer, det gør vi ved at tage ud og deltage i Pride's andre steder, øh, og tage viden med hjem og information med hjem. Det gør vi ved at invitere aktivister til vores aktiviteter her i Danmark, sørge for, at de, som for eksempel skete ved Copenhagen Pride i år, mødes med danske ministre og beslutningstagere, så vi sikrer, at de også får en stemme, så ministerne er klædt på til at vide, hvad det er, der foregår øh, i de her lande, øh, som jo er nogle af vores tætte partnere, nogle af dem ikke. Øhm, og, og, og så laver vi aktiviteter, kan man sige, året igennem, som er målrettet at blive ved med at oplyse på et sagligt grundlag om lgbt plus personers liv og udfordringer i Danmark, og sådan set også internationalt. Det gør vi gennem vores menneskerettighedsprogrammer, øh, men også gennem udgivelse af magasiner, nyhedsbreve, øh, arrangementer i løbet af året, øh, hvor vi ender øh, og at tage et tema op. Og så øh, deltager vi jo også, kan man sige, i hele den politiske øh, debat, både kan man sige medierne, men også ved at skrive høringssvar og mødes med politikere og andre ting, og blive ved med, kan man sige, at massere denne her forståelse ind alle steder, så også dem, der tager beslutninger, bliver med, ved med at have os i baghovedet og sige, at der er et hensyn her, som vi skal huske at tage alvorligt, når vi laver lovgivning. Mm, ja. så netop omkring medierne, hvordan, hvordan, hvordan ser du dem i dag? Altså, at deres rolle, og, og gør det det godt nok? Øh, man skal passe på med at kritisere medierne. <laughs> det ved jeg. Ja. Men øh, nogle gange synes jeg, at de gør det vældig godt. Andre gange, der synes jeg, at de har en tendens til dels at være ret overfladiske i deres tilgang, altså have undersøgt tingene temmelig dårligt, inden de begynder at skrive artikler. Øh, og at det forventes, at jeg skal gøre arbejdet for dem, når de ringer mig op. Øh, og, og det betyder, at tit, så synes jeg, at Øh, artikler kan være vinklet ret uheldigt, fordi man simpelthen har sat sig for dårligt ind i baggrunden for det man taler om. Øh, og så synes jeg man har en tendens til i hvert fald blandt nogle medier at være ret hurtig til at gribe sådan en en sensationspræget tilgang, og det så vi jo senest her i august i forbindelse med øh, den spredning, der var af relativt lille spredning, der var af abekopper øh, inden for gruppen af mænd, der har sex med mænd, primært, øh, men hvor det pludselig blev øh, slået stort op i medierne, og jeg skal love dig for, at de første mellem 15 og 20 henvendelser, jeg fik mellem onsdag og fredag op til pride -ugen, de handlede intet om Copenhagen's Pride-program, eller planlægning, eller forløb, det handlede udelukkende om abekopper, som jo ikke havde noget med, med Copenhagen Pride at gøre som sådan. Men i virkeligheden kan man sige en tilgang, der gik på at skabe en eller anden panik, eller en historie om, at det var farligt at gå til Copenhagen Pride, eller at vi kunne blive en superspread begivenhed, hvad jeg blev ved med at sige. Det er der simpelthen ikke noget grundlag for at tro, og det har det også vist sig efterfølgende, at vi ikke har været osv. Øh, altså, men, men man griber pludselig sådan en en, en panik eller sensationspræget historie i stedet for at virkeligheden gå ned i materien. Vi havde så mange øh, virkelig savlige og spændende ting, som vi kunne have brugt tiden på at fortælle om i medierne i stedet for. Mm. Ja. Ja, fordi netop så det er sådan en lille hip til medierne uden at kritisere for meget. Ja, men det, det er også en international tendens, ja. <laughs> som jeg ser. Men hvordan ser I så for eksempel undervisningssektoren? Altså der ved også, der har været en del debat omkring undervisningssektoren, hvordan man oplyser, hvordan man underviser i lgbti øh, LGBT-rettigheder. Ja, øh. altså der, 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 skal ikke have nogen tvivl om, at øh, vi synes, at seksuel oplysning, familie- og seksualoplysningsområdet i grundskolen trænger til øh, en, en opgradering, en kvalitetsmæssig opgradering. Øh, det er desværre ikke med i det nye folkeskole, fordi, øh, så vidt jeg har kunnet læse mig frem til. Og, øh, og, det synes jeg er ærgerligt, fordi det er et af de områder, hvor vi kunne gøre rigtig meget. Øh, det er jo sådan, at, øh, at oplysning, gudskelov, er øh, lovgivningsforpligtet for, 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 på alle klassetrin af grundskolen, men det er det, der hedder timeløst fag. Og det vil sige, at der er ikke nogen øh, noget krav om, hvor mange timer, eller hvilke, i, i hvilke timer, eller hvilken lærer, der har ansvaret osv., eller hvordan skolelederen skal føre øh, kontrol med, at det foregår osv. Øh, så det er sådan et fag, der nemt falder ned mellem to stole, og hvis man så lægger dertil, at der faktisk ikke er obligatorisk undervisning på seminarierne, og det vil sige, at det er sådan en lille ekstra kursus, man kan tage, hvis man har lyst og overskud til det, og det er man ikke forpligtet på. Og det vil sige, langt de fleste af de lærere, der står og underviser i familie- og seksualoplysning ude i skolerne, de har ikke nogen faglig ballast til det. De underviser på baggrund af deres egne seksuelle erfaringer, og det har jeg svært ved at tro, at man vil gøre i ret mange andre fag, fordi man engang selv øh, har haft en lille kemiker, og da man må 10 år, så bliver man pludselig kemilærer. Øh, altså, sådan fungerer det jo ikke, og der vil jeg ønske, at vi kunne få indført, familie- og seksuel oplysning som et obligatorisk undervisningsfag i seminarierne, og så skal det timesættes sættes øh, i skemaet i grundskolen, så det bliver et fag, man ikke kan glemme eller overse eller skyde de hjørne. Mm. Men er, er, det allerede et, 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 et lovgivningsforslag, eller, eller, det er det ikke kommet dertil endnu? Uh, ja, det er i hvert fald et lovgivningsforslag, ja. som, som jeg gerne ser ja. frem, fremlagt. Og det er noget, som vi uh, taler med politikere om. Det er noget, vi har foreslået gentagende gange i både uh, høringer og i, i, i møder og konferencer osv. Og det er noget, som vi sådan set er enige om som LGBT-plus-organisationer, men også med sådan en organisation som Sex og Samfund, ved jeg arbejder på, på med, efter de samme uh, ønsker osv. Så, så der er en bred uh, konsensus om, at det her der er der behov for og der er bare ikke skabt politisk eller der har ikke været politisk handling til at gennemføre det endnu. Mm. Øh, Lars, nu er du jo selv kandidat, øh, folketingskandidat til det kommende valg. Vi ved, der kommer et valg, vi ved ikke datoen endnu. Nej, det kan være i morgen, og det kan være i dag. <laughs> op, ja. hvad, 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 har motiveret dig til at, at stille op? Jamen, øh, jeg har jo arbejdet som aktivist i mange år. Det kunne jeg i princippet blive ved med, hvis det var LGBT plus-aktivisme alene, der drev mig. Men den klimakrise, som vi står i, og som jeg kan se, er øh, menneskehedens aller, største udfordring, måske nogensinde. Den synes jeg simpelthen ikke, der bliver øh, taget tilstrækkeligt alvorligt. Det bliver øh, skudt i hjørne, det bliver talt om som noget, man kan forhandle sig ud af øh, med utilstrækkelige løsninger. Og det, jeg kan se, det er, at hvis vi ikke gør noget virkelig radikalt ved den her klimaudfordring, så kommer det til at medføre alle mulige andre udfordringer, som vi i øjeblikket også prøver at løse. Altså, det er jo både, kan man sige, på energiområdet, det er med migration, det er med øh, sult- og hungerkatastrofer, og det er med oversvømmelseskatastrofer osv. Der er så mange afledte ting af den klimakrise som kommer til at påvirke os under alle omstændigheder og lige nu ser det ud som om vi prøver at løse symptomer eller løse årsager eller øh, årsagerne, eller symptomerne i stedet for årsagerne og øh, da jeg egentlig oplever, at der er så lidt politisk vilje til at gøre det, der skal til, så tænker jeg, at jeg bliver simpelthen nødt til også, fordi jeg har en nevø på ni år, som jeg vil kunne se i øjnene, når han en dag står som 18-årig og siger, hvorfor fanden gjorde du ikke noget, du var med til at lave alt svineriet. Hvorfor var du ikke også med til at tage ansvar for at få det ryddet op? Så vil jeg kunne sige, at det har jeg, det, det, det har jeg faktisk forsøgt, og det er så det, jeg forsøger nu. Jeg synes, der er ikke noget politisk spørgsmål, der er vigtigere lige nu, end at få gjort noget ved den klimaudfordring, vi globalt står overfor, det er jo ikke et dansk spørgsmål alene. Det er noget, vi skal løse internationalt. Men Danmark har faktisk nogle unikke forudsætninger for at gå forrest på det her. Dels har vi er vi rige nok, og dels så har vi ret meget viden på det grønne område allerede. Så vi kunne være en spydspids i verden for det her, hvis vi ville. Men lige nu er tilgangen, at, der, at ingen af os må miste noget. Det må ikke koste danskerne noget. Og min pointe er, at det kommer til at koste danskerne noget, uanset. Og hvis vi ikke gør noget, så kommer det til at koste os endnu mere. Mm, ja. Og du er kandidat for frie Grønne. Jeg vil ønske dig held og lykke tak. fremover, og lad os se. Og Jeg tror, vi alle sammen er enige om, at lige præcis klimakrisen det er noget, alle bør tage fat i, uanset partifarve. Ja. Og ikke, heller ikke kun partierne, men netop også alle, bevægelserne. Alle, hver enkelt ja. af os. Ja. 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 Vi har haft Pride i år, her i august måned, og sidste år havde vi World Pride i København. Hvordan ser det ud til næste år? Hvilke Prides får vi? Dels har vi jo Copenhagen Winter Pride i februar i uge 9. Og så har vi også den store Sommer Pride, Copenhagen Pride, fra den 12. til den 20. august. 2023. Det glæder vi os helt enormt meget til. Og så synes jeg faktisk, at man skal være opmærksom på, at der også er opstået i de seneste 4-5 år rigtig mange prides i provinsen. Så rundt omkring i byer som Sønderborg og Holbæk og Christiansø og Viborg og Holstebro og øh, Ringkøbing og Aarhus, Aalborg og Aarhus osv. Øh, Odense er der prides. Så tag, tag, ud og deltag og støt op om jeres lokale prides også. Det her, det er et, øh, ikke bare et storby Spørgsmål. Det er et spørgsmål om, hvordan vi lever i fornuftige, gode, meningsbærende fællesskaber alle steder, uanset hvor vi er. Så der er masser af muligheder for at gå til Pride. Gudskelov. Ja, super. Det lyder rigtig spændende, og vi håber, at der kommer stor tilslutning. Og ikke bare til Pride, men generelt til hele det her arbejde ja. omkring LGBT plus rettighederne. Ja, også jeg. Ja.